Jeg vil give dig muligheden for at genopføre din bryllupstale. MC Fight Night. Og jeg kunne godt tænke mig, at du bare vælger den del, du bedst kan lide, eller bedst kan huske, eller ikke kan huske. Det er op til dig. Men jeg vil gerne høre noget rap fra dig. Kevin, kan man få et beat? Jo, Sheila, du er kvinden i mit liv. Du er hele den kvinde, jeg gør til mit liv. Du er hele den kvinde, jeg sagde ja til. Og vores ja, de blev til et ja til. Du var lige her. Og det, der sker, det er blær. Fordi det her bryllup, det er hernags. Her kommer alle der. Der var engang i Sønderborg. Der mødte vi hinanden. Du var et lækker skår. Du stod der på gangen med flettet hår. Jeg var helt nede. Du var sådan et skår. Jeg sagde, det er hende, jeg vil gøre til min.